I COWI laver vi projekter i hele verden, men der er ikke noget federe end at gå en tur igennem byen og sige til ungerne eller til ens egen far, den der, den har vi jo med til at lave, og den er vi med til nu, og jo, så skal der ske det her fremadrettet, og det er vi med i. Altså det er det fedeste af alting. Selvfølgelig er det sjovt at lave ting i udlandet, store ting i København, men når det er på hjemmebane, altså, så tæller det bare dobbelt. Det er altid godt at tage historien med, og det synes jeg bare, man har været rigtig god til i Aalborg. Altså alle byer kan lave byudvikling, alle kan bygge nogle nye fine bygninger, de kan ligge nogle gode steder. Men når man gør det i samklang med, eller med respekt for den historie, man har, så fungerer det bare så meget bedre. Og derfor synes jeg bare, altså Aalborg er stadigvæk. Jeg tror, kommunen har et slogan om, at vi er den globale videns- og industriby. Og det siger jo alt, altså hvem brander sig på at være industriby? Men det gør vi her, fordi vi er stolte af den arv, og fordi vi er stolte af det erhvervsliv, den kultur, vi har her i byen. Og det skal man helt sikkert tage med sig i den måde, man udvikler byen på fremrettet. Det synes jeg, man er god til og har respekt for i Aalborg. Og det er også derfor, det er så velfungerende rigtig meget, det vi gør her.